beatboxe på nogle punkter overhovedet. Vil du gerne starte nu? Ja, gendan. Tak. Hvad fuck laver du? Jeg prøver at lave en intro til Kofod Gaming. Har jeg lige ikke set ham? Nej, det var Kode. Det var Kode. Er Kofod lige så ny som dig? Nej, Kofod han er fucking berømt. Er han? Han er fucking stjerne. Hvor mange subs? Jeg tror næsten han har 1000. Og så på Kofod Gaming. Og taler han så med dig? Nej. Kalder du Kofod berømt, hvis han har 1000 subs? Han er i hvert fald der omkring. Ja. Yeah. Så går jeg sgu lige ind og tjekker noget på en, der starter med G. GXP Gaming. Ja. 74.000 subs. Han er også berømt. Prøv at høre. Max. GXP Gaming.